I resten af pencasten vil jeg betragte uafgørbare problemer om kontekstfri grammatikker. Det første, det er totalitetsproblemet. Totalitetsproblemet, det er at spørge om en kontekstfri grammatik faktisk kan lave alle strenge. Givet en kontekstfri grammatik P, gælder det så, at L og G er sigma stjerne. Parametrene her er selvfølgelig G, så det svarer til sproget all CFG, som er sproget af alle de beskrivelser, det er, hvor G er en kontekstfri grammatik, og L og G er sigma stjerne. Så det er all CFG. Og jeg hævder, at all CFG er uafgørbart. Det er næste dårlige nyhed. All CFG er uafgørbart. Hvordan viser vi det? Hvordan viser vi problemet uafgørbart? Altid samme sang. Reduktion. Vi tager et velkendt sprog, som vi ved er uafgørbart, og reducerer det til vores nye sprog. Så det er en reduktion fra et velkendt sprog, vi vælger A til M igen. Det behøver vi ikke altid at gøre, når vi viser uafgørbarhed, men i det her bevis, så vælger vi A til M. Og det vi gør, det er, at vi antager, at all CFG er afgørbart med en afgører, M all, jamen så kan vi lave en afgører for A til M. Og ideen er igen at lave en oversættelse. Vi laver simpelthen den her gang, så laver vi givet en ATM-instans, M og W, så laver vi en kontekstfri grammatik, som, som beskriver de strenge, som ikke er accepterende beregningshistorie for M på W. Hvorfor er det en god idé at lave sådan en? Jo, fordi så ved vi, at hvis vi kan lave sådan en kontekstfri grammatik, så opfylder den jo, at hvis nu at M accepterer W, jamen, så må det jo gælde, at L og G er ikke sigma stjerne, fordi så findes der jo en streng, som er en accepterende beregningshistorie, men hvis SM ikke accepterer W, jamen, så gælder det jo, at L og G faktisk er sigma stjerne. Så vi skal bare lave sådan en grammatik, der beskriver alle de strenge, som ikke er accepterende beregningshistorie. Det vi opdager, det er nemmest at lave en push-down-automat. Og det gør ikke noget, fordi vi ved jo, at den kan vi så konvertere til en kontekstfri grammatik. Så det gør ikke noget, at vi laver en push-down-automat. Det gør bare livet lettere. Rent faktisk, så er det ikke, beregningshistorie, vi laver en automat, der genkender. Det er faktisk vores PDA. Den kan behandle, hvis jeg ordet behandler, strenge på formen hash
konfiguration. En konfiguration mere, men skrevet bagfra. Og så en konfiguration mere. Så hver anden konfiguration i vores historie er skrevet bagfra. Hvorfor gør vi det? Jo, det er fordi vores bogstavautomat skal, når den skal sammenligne to strenge. Hvis den skal sammenligne to strenge, så det eneste sted, den kan gemme strengen under sammenligningen, det er på stakken. Så den skal læse den ene af de to strenge, den skal sammenligne, skal den læse i forkert rækkefølge. Så hver anden konfiguration er skrevet bagfra. Det er lidt specielt, men det er sådan, vi er nødt til at gøre. Og det, vores bogstavautomat den gør, det er, at den undersøger, om der er nogen af de krav, der skal være for at være en beregningshistorie, der ikke bliver opfyldt. Så vi undersøger simpelthen, om en streng overtræder kravene til at være en beregningshistorie. Den skal overtræde mindst et af kravene. For at være en accepterende beregningshistorie. Og der er som sagt tre måder, det kan ske på, for der er tre krav. Den første måde, man kunne overtræde det på, det var, at den første konfiguration, den er ikke kun 0W. Den anden måde, den kunne overtræde på, det var, at der er et i, så CI ikke skrive det med rødt. Ikke fører til CI plus 1. Så der er to konfigurationer, hvor vi ikke ved at bruge overføringsfunktionen kunne få den næste konfiguration. Og den tredje måde, at det her kunne være på, det var, at TK er ikke accepterende. Så vores bogstavautomat, den læser den her historie igennem, hvor hver anden konfigurationen skrevet bagfra, og så tjekker den non-deterministisk i de tre tilfælde. Den vælger et af det her bare. Den kan vælge således, at en af de her tre betingelser er overtrådt, så skal strengen accepteres, og det er jo nok. Så her er vores PDA. MG. Den siger på input en beregningshistorie, hvor hver anden konfiguration er skrevet baglæns. Der gør vi det, at vi først vælger non-deterministisk om mulighed 1, 2 eller 3 før. Skal undersøges. Når vi har gjort det, så hvis det er mulighed 1, så er det, at hvis den første konfiguration til 1, den ikke er Q0W, jamen så accepterer vi. Den anden mulighed, som bogstavautomaten kunne prøve efter, det var, hvis mulighed 2 hedder den. Så vælger vi et J, hvor J skal ligge mellem 1 og K. Og lægge konfigurationen til J på stakken.
og sammenlign. Med C og plus 1. Og det vi skal gøre der, det er, at vi skal tjekke, om overføringsfunktionen blev brugt forkert. Eller konfigurationerne på andre måder er forskellige. Og hvis der er sådan en fejl, så ved vi, at så kan CJ ikke føre til CJ plus 1. Hvis ja, så accepterer. Det er den anden mulighed, vi kan have. Og den tredje mulighed, hvis vi vælger den. Så hvis CK den er ikke accepterende, så skal postdownsmesteren sige, ja, det her det var i hvert fald heller ikke en gyldig beregningshistorie. Og hvis det valgte tjek, det lykkes, så accepterer vi, eller rettere, hvis det ikke lykkes, så skal vi selvfølgelig afvise. Så den her pushdown-automat, vi har lavet her, den kan altså finde ud af, om et bud på en beregningshistorie ikke er en gyldig beregningshistorie, ikke er en accepterende beregningshistorie. Og den automat, vi nu har lavet, kan vi nu bruge til at lave en afgørelse fra ATM. Den ser sådan her ud. På input m,w. Det første vi gør, det er, at vi laver vores MG. Den laver vi ud fra M og W. Det har jeg lige fortalt, hvordan den her MG, Most Put Down automat, skal se ud. Så gør vi det, at så konverterer vi den til en kontekstfri grammatik. G. Og til allersidst, så kører vi afgøren for all CFG, M all, på G. Og hvis M all den accepterede, så skal vi afvise. Ellers skal vi acceptere. Og det var endnu en afgørelse fra ATM. Skridtene her, 1-2, dem kunne vi gøre fuldstændig uproblematisk. Det eneste, som var vores antagelse, det var, at dem all findes. Og ved hjælp af det har vi nu fået konstrueret en afgørelse fra ATM. Men sådan en kan jo ikke findes, så derfor kan dem all ikke findes. Så all CFG må være uafgørbar.